Jamen, vi er på vej til Rønsø Odde. Fordi det er festen i dag. Det er simpelthen der fisken de er i dag. Ja. Det er i hvert fald, det er jo i hvert fald teorien. Som vi altid kan få kastet senere, så. Ja, fordi nu har vi jo haft faktisk et helt år stort set uden fisk i fjorden. Men nu har det så været østenvind en periode. Og de sidste dage har det været vestenvind, så der er kommet en masse vand ind fra Vesterhavet ind i fjorden nu. Og måske med det vand, der kommer nogle småfisk og måske nogle havørred i hælene på dem. Og hvor kommer de så ind først? Jamen det gør de jo ind i som bredning. Så Rønsø Odde, det er jo et bud, og et andet bud, det kunne være Kjellerodde, eller Nissum, eller Remonstrand. Men Rønsø Odde, det har før givet gode fisk, og så mindre. Før med sådan et minuts tale for hver fiskeplads man havde. Ja. Så vil jeg gerne have din hotspot-historie her nu. Ja. Kører filmen? Ja. Nå. Det er på. Det er lige på. Der er ingen klip her. Det er håndholdt kamera. Det er... Altså min største fisk i fjorden, den har jeg taget lige der. Lige her, hvor vi står. Ja. 3 kilo. Ren. Det var et efterår. Den var noget farvet. Den skulle have været taget ud igen, tror jeg ikke. Det var til en konkurrence, så den var jeg med hjem. Men også den sidste, eller kystskud, så hvad hedder Limfjorden, så er det sidste år. Så fik jeg en god blank fisk på 46 cm lige. 50 meter her på Storv, eller måske i virkeligheden her. Tidlig morgen, i solopgangen. Solen stod sådan i horisonten, så bing, sagde det. Så var den der. Så for mig er det her virkelig et af de eneste hotspots i fjorden. Ja. Det ved jeg, det er for mange andre også. Men anden så, vi kan nævne ostemesterens fisk her. Var det 5,7 kilo. Den fik jeg for et par år siden, 2-3 år siden. Ja, det er i hvert fald en fantastisk flot fisk, og den kan vi også lige klippe et billede ind af senere. Det var faktisk også lige her, hvor vi står. Ja. Så rart at vide. Der er mange store fisk her. Ja. Jeg har jo ikke mere. Hvad har du der, Søren? Du er bange for, det er en fisk? En 1,5 kilo havre eller sådan noget? Halvanden. Det er den ikke. Ah. Skal vi sige, den er blank? Det bliver da vist ikke mere sølvtøj end det der. Nu er det fikst, hvis jeg lige kunne finde den der gokker, det jeg ved, jeg har. Fra Målsen. Nej, vent det, jeg skal lige slå den ihjel. Jamen Søren, hvad var det, du sagde? Det var der, det stod. Det er jo et ud på der, hvor ja. møllerne de brækker og bliver der drev. Så står der fisk. Så står fisk. Og det sagde jeg jo, fordi at den jeg fortalte om lige før, den fangede jeg lige der den morgen der. Ja. Prøv at holde den op lige, så vi kan se, hvordan den ser ud. Det er jo... Så skal vi lige have den penge til. Ja. Det kan ikke være den største fisk, men den er i hvert fald... Det er sølvtøj, når det er kønst, ikke også? Og en forløsning, fordi det er nok næsten Kystfiskerforeningens første øre i år i Limfjorden over målet. Well done, Søren. Okay. Okay. Jamen, nu har vi så fisket drev 1 af. Ja.
plan A, som vi også kalder den, Ja. for at blive i kodesproget. Det er præcis. Og hvordan gik det så? det gik jo egentlig godt nok. Ja, okay. Så var der en enkelt fisk i hvert fald. Så der er ikke nogen teorier, der sådan skal forkastes, eller hvad? Eller... Det synes jeg ikke, der er nogen grund til. Så det holdt. Ja. Vil du fortælle, hvad hemmeligheden den har været indtil videre, eller? Det har bare været at fisk. Det har været at fisk. Bare fisk. Flink i vandet. Flink i vandet. Ja. Det er det, der det ligger i fisk. Så bare bevæge sig, mens man fisker. Fisker man en stor areal af, så er man heldig. Ja. Ja, men vi prøver igen.